Nå. God aften. Velkommen til nærhederne. Viser sig nu, at 17 ud af 43 danskere besværes af ufrivillig nattefløjten. Vi har talt med et offer for denne hidtil oversete lidelse. Hvornår og hvordan opstod dine problemer med ufrivillig nattefløjten? Så? Ja, det startede jo sådan set i, ja, allerede før jeg kom i skole. Dengang, der var der tale om hele nattefløjten. Nu ved jeg, at din ufrivillige nattefløjten tog til, eller hvordan? Ja, da jeg sådan kom hen sent i puberteten, så begyndte det ligesom at tage overhånd. Jeg begyndte at fløjte i vågen tilstand, altså om dagen. Og ja, jeg måtte forlade skolen i utide på grund af, at jeg kunne ikke så godt med lærerne længere. Da. Men ja, sådan en kort øjeblik, så det ud til det hele, det skulle gå godt. Jeg fik arbejde ind på Danmarks Radio som soundtrack til prøvebilledet. Men så lagde de jo så P3 på. Så. Så er et temmelig stort problem for mig. Jeg lider meget, meget under det. Goddag. Nu kan jeg høre, at de sidder og fløjter noget så grusomt. Men jeg har løsningen for dem her. Her skal de se. Et flæskesvær. Dette umuliggør fløjten. Flæskesvær i munden. Ja, nu skal vi lige være helt sikre på, at vi ikke får noget unødigt fløjten fra vores lille kammerat her. Så flæskesvær, hvis de lider af ufrivillig nattefløjten. Ja, jeg er kureret. Den kan også bruges i dagtimerne. Vi ses. Ja, nå. Tak til Peter Jungersen. Vi har nu fået en gæst i studiet. Kom nu, hallo. Hvis du forklarer en situation, så kan folk meget bedre forstå dig, ikke? Jo, kom. Okay. Vi har netop fået en gæst i studiet. Denne mand har det svært. Denne mand er gået under jorden. Selv ikke hans familie ved, hvor han er. Han følte, hans liv var i far og med rette. Adskillige undergrundsbevægelser har placeret ham øverst på deres dødslister. Derfor måtte han flygte. Hans job har sat ham i denne situation. Det værst tænkelige job. Denne mand skriver vidigheder for Bengt Burr. Er det dig, lille svin? Du skal dø! Nej, og er der nej. Nej, jeg gider ikke mere at drikke. Nej. Ja, det ringer på nu. Nej. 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 Skal du ikke mere at drikke, bare? Nej.
Jeg har sagt nej før, og jeg mener nej. Nej, nej. Og atter. Nej. Kender mig godt jeres type. Den her gang skal I fandme ikke få mig. Vi har uansagelige årsager vist en film. Det har i en årrække været muligt at fremstille billeder med duft. Nu er det også blevet muligt at fremstille billeder med smag. Hvad er denne revolutionerende opdagelse, står et sønderjysk kogebogs forlag. Det er således muligt at smage på retterne, før man går i køkkenet. Forlaget håber med det der tiltag at kunne tage kampen op mod den efterhånden omkring sig gribende fastfood-industri. Bønne kan dog ikke umiddelbart anerkendes som fødevarer, i det papirmasse og diverse aromastoffer ikke indeholder den dertil fornødne næringsværdi. Vi har fået ekspert Pad Junkersen i studiet. Han har testbist et par sider her. Og Pad Junkersen, hvad er der kommet ud af dit lille eksperiment? Hvad er der sådan? Let til kold fra skiftende sol og megen regn. Temperaturer fra 9,95 og op efter indhentige et tilbud hos nærmeste forhandler. Om natten rejer række til pladepytter. Med venlig hilsen. Og det var så vejret. Vi skal have nogle korte overskrifter. Fridag i strække. Opsyn søges udslidt. Fænomenet breder sig på arbejdsmarkedet med foruroligende hast. Indfødte kinesere dybt i hundeballon. Panik i Molger. Adskillige medmennesker omgivet af paruniversel havregrød. Ugens pegefinger går i denne uge til en fuldstændig tilfældig til udlandet, Belgien og Det var
aftens nærhed nu. Top. Slut for nu.